Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love. I 1967 forsvandt 4 unge mennesker fra Aalborg Katedralskole. Eleverne overnattede i skolens kælder, og næste morgen var de væk. Mysteriet er aldrig blevet løst, og siden den gang har sagen ikke været nævnt, og kælderen har været låst af. Disse 4 nye elever på Aalborg Katedralskole har valgt at undersøge sagen for at finde en forklaring på mysteriet. Nu har vi let i en masse bøger, og vi har ikke kunnet finde noget materiale, så derfor så har vi besluttet os for at få fat i en nøgle til kælderen, og tage sagen i egen hænder og undersøge sagen nærmere. Nu har vi fundet nogle gamle dokumenter og nogle billeder, som vi tror måske tilhører. Hey, skynd jer, kom!